Det kan være svært at være kreativ med salaten, men det kan vi heldigvis hjælpe med i Superbrusen og Kvickly. Vi kan også lave noget frokost. Ej. Ved I, hvad vi gør? Vi blancherer nogle asparges. Bagefter i lidt koldt vand, så er der stadigvæk bid i dem. Citron, parmesan, olivenolie. Bum. Tænk ud af boksen, venner. Husk, du altid kan spørge os, hvis du har brug for et godt råd eller inspiration. Det er det, vi er her for.